Goddag Abdul. Vi er et ekspertpanel bestående af Jakob Fjulsdal og Frederik Bisgaard, og vi vil gerne fortælle om profeten Muhammed. Vi vil gerne komme ind på blandt andet tiden før Muhammed, på forløbet i Muhammeds liv og de problemer han står overfor, hans åbenbaringer og indholdet af hans forkyndelse. Tiden før Muhammed som profet blev kaldt uvidenhedens tid. I denne tid talte man om en typisk naturreligion, centreret omkring Kabaen i Mekka. I denne tid havde man flere guder. Kabaen er ældre end byen selv, og er placeret i et øde og stenet dalstrøg. Ordet Kaaba betyder terning, og bygningen har samme form som en terning. Ordet Mekka betyder at stå fast eller blive stående. Dette hentyder til en skik, som den man aflægger, mens man står på et helligt sted. Dengang havde man som sagt flere guder, men disse guder blev tilbedt af forskellige klaner. For eksempel Quraysh-klanen var den, som Muhammed tilhørte. De tilbed til en gud, som hed Hubal. Dette var den vigtigste gud. Allah, som også betyder guden, som man kan oversætte det til, var kendt over hele Mellemøsten. Dog fra overgangen til islam blev alle skrifter og minder om Hubal fjernet fra Kabaen. Samfundsstrukturen. Som alle ved, er man født i en familie. Flere beslægtede familier udgør en klan, og et forbund af flere klaner udgør en stamme. Stammetilførsforholdet gav den enkelte både identitet og beskyttelse. Hvis man var loyal over for stammen, kunne man være sikker på den støtte i enhver krisesituation. Gæstevenskab og gavmildhed blev der lagt stor vægt på. I dette samfund var det ikke sjovt at være kvinden. Mange af de traditioner, der i dag opleves som stærkt kvindeundertrykkende, har deres oprindelse i den før-islamiske beduinkultur. Disse traditioner og samfundsnormer var begyndt at gå i opløsning i Muhammeds tid. Beduinerne kendte så godt til ørkenen, som mange blev karavaneledere, som fragtede varer fra Sydarabien til Syrien. Som eksempel. Dog har traditionelle morale og loyalitet gået igennem denne tid og er stadig stærk i kulturen. Muhammed. Profeten, der startede det hele, da han i år 1610 modtog de første åbenbaringer fra Gud. Muhammed ses som det perfekte menneske og er et eksempel til efterfølgelse, men han er ikke guddommelig. Han er bare et menneske. Muhammed er oprindeligt fra Mekka, hvor han ifølge Koranen havde en masse modstand, hvor han blandt andet blev latterliggjort og forfulgt af polyister, men antallet af tilhængere steg alligevel langsomt. Han udvandrede i år 1622 til Medina, som før hed Yathrib. I år 630 vender han tilbage til Mekka, hvor han indtager byen. Han vinder den krig, som han selv førte, og da han vandt Mekka, sagde man, at han var den reelle leder af hele Arabien. Inden han foretog sin jihad til Medina, døde hans hustru Khadija. Da han så ankom, indgik han i en masse lange ægteskab med i alt 11 kvinder. De kvinder tror man var enker efter faldne krigere i kampen mod Mekka. Han rensede derefter Kabaen for afguder, de gudestatuetter fra den herskende polyistiske religion, der var derinde, og indviede Kabaen til Allah. Her indstiftes velfarten til Mekka ved samme lejlighed. Han tager på pilgrimsfærd kort før sin død. Ved hjemkomsten var han betydeligt ikke rask, og han dør i Mekka i år 1632. Ved sin død var Muhammed både religiøs og politisk leder af et samfund. Muhammeds åbenbaringer. Muhammeds søgen efter sin religion førte ham ud i en klippehule ved navn Hira-hulen, hvor han mediterede og aflagde bønner. De første åbenbaringer modtager han her i en alder af ca. 40 år. Efter en række ekstatiske oplevelser som en art optakt til selve åbenbaringen, sker gennembruddet en nat, han lægger sig til at sove i hulen. En nat, de kalder magtens nat, oplevede han, at englen Gabriel viste sig og befalede ham at recitere hans ord. Først ville han ikke, senere gav han efter, hvilket førte til, at Gabriel sagde: Fremsig i din herres navn, som skabte mennesket af en blodkamp. Fremsig, og din herre er den ædelmodigste, som belærte ved pennen, lærte mennesket, hvad det ej vidste. Da Muhammed vågner, er ordene allerede indskrevet.
hendes bevidsthed. Muhammeds forkyndelse. Forkyndelsen af en ny religion forbindes ofte med proklamationen af den gamle samfundsordens ophævelse. Muhammed følte, at beduinsamfundets dage var talte, og denne tanke løber sammen med forestillingen om, at dommedag stod for døren. Muhammeds visioner fokuserer ofte på skildringer af dommedag og udmaler, hvordan denne dag vil betyde straf for de ugudelige og belønningen for det retfærdige og troende. Man sammenfatter Muhammeds forkyndelse i formuleringen troen på Gud og den yderste dag, altså dommedag. Eksistensen af Gud er for Muhammed og hans bys børn indlysende, den bliver der aldrig argumenteret for. Det nye af forkyndelsen er, at denne Gud er den eneste, og han er identisk med den Gud, der bliver forkyndt for jøderne og de kristne. Del økonomisk griskhed og manglende social hensyntagen er blandt de synder, der bliver straffet med ophold i helvede. Med det Muhammed sagde og gjorde, var det selvfølgelig også en masse, der var imod det. De som var tilhængere af den gamle tro. Det gjorde, at Muhammed blev latterliggjort og forfulgt, og antallet af tilhængere voksede kun langsomt. Muhammed havde altså svært ved at finde tilhængere. Han gav dog ikke op, selvom han og de der troede på ham, og hans åbenbaringer efterhånden følte sig direkte troede på livet. Nu døde både Khadija og Abu Talib, og Muhammed kom til at stå meget alene i Mekka. I stedet for at give op, fandt han den sidste udvej. Da forholdene blev for meget for Muhammed og hans tilhængere, flygtede de til byen Yathrib i år 622. Yathrib bliver senere omdøbt til at hedde Medina, som også betyder profetens by. Efter denne flugt daterer muslimerne deres tidsregnings begyndelse.